Goddag, Mette ude. Så er vi på banen igen med klar til en række flere indslag. Mit navn er Tobias, og I er nu tunet ind på TV Glad fra Aabenraa. I dag kommer vi virkelig vidt omkring. Det, som I blandt andet kan glæde til i dag, det er en spændende nørderi. Så skal vi også have noget lækker mad, men det kan I glæde jer til. Vi starter dog ude i Aabenraas gamle gader, hvor en af mine kolleger Niels fortæller mere om den synske jomfru Fanny, for her kommer anden del. Fannys mor, Charlotte Frederikke, blev gravid uden for ægteskabet og blev derfor henvist til Plön Slot for at føde. Jomfru Fanny, Fanny Inge, eller som hun egentlig hed dengang, Franziska Caroline Elise Enger. Hun var en ugift syrerske, som blev kendt på grund af sine mange spådomme, samt sin formodede fornemme herkomst, i parentes hans majestæt kong Christian den 8. Og sagnet siger, at hun var synsk. Som 27-årig, der var jomfru Fanny alvorligt syg, og man troede, hun ville dø, men feberen svandt, og så viste sig, at hun var blevet synsk. Kunne se ind i fremtiden, fortælle folk om, hvordan de slesvigske krige ville foregå, hvem der ville vinde og tabe dem, og fortælle om 1864-krigen, hvordan den ville foregå også. Hun kunne fortælle, hvordan det ville gå i Nordslesvig, hvordan det ville blive tysk, og så er det, at hun også kunne fortælle om, at de ting, der ville foregå dernede også. Barnen var ikke bange for hende, for de hjalp hende på slottet med at handle ind og med andre praktiske ting, og de var nogle børn, der stod en kæmpe bue udenom med profanis hus, for de var bange for hende, og det var sådan, at det var ikke var trådt. Så fik I anden del om den synske jomfru Fanny, om den gode, glade og spændende historie om hende. Men vi har faktisk også en tredje afsnit, som I kan glæde jer til. Så den kommer i hvert fald senere, men dog ikke i dag. Men nu skal vi se noget helt andet, for nu skal det nemlig handle om Kim og hans elknallert i Grøn med Kim, anden del. Hej Kim. Jeg arbejder til Glad Aabenraa, og jeg kører grønt. Jeg er kold elskende, fordi at jeg ved, at den er miljøvenlig. Men ikke kun det, for de er oppe på min benomgør, for min ben er så dum, som de er. Og så synes jeg bare, det var godt, at jeg kunne få en ellers. Og den er rigtig klar, for den kører så godt nok. Det synes jeg virkelig, den gør. Og det er jo lumplarum, men jeg så synes også, det er fedt, at det larme, for at der er vores by her. Og fedt der ved den, også for fedt der ved den, at man kan ikke høre den. Den er så stille og rolig. Her har vi så min elskutter. Grunden er fordi, at det er dumt, hvis man begynder at rykke så hårdt ved den.
så var den, at altså, nu rører vi altså ved den. Hvis man så for eksempel bliver ved med at rykke i den, så bliver den, så det bliver den rigtig højt. Og grunden til, at det er sådan en alarm mod den, det er fordi, hvis jeg kommer ind til Tivknægt, for jeg ikke kender, han kommer ind og vil tage ved den. For så kan jeg hjælpe mig sammen. For så kan jeg nu komme ned og få ham jo væk. Og så siger han det. Her er smitten her, holder bare min din finger fra. Og mest smart er ved den, at man kan lade telefonen åbne op. Og så under sæet, det ligger batteri, så man kan både oplade den under sæet, men man kan lade den op den vej igennem. Og det, jeg synes, er smart ved den, og det er også det, der er mest smart ved den, at det er stor lygtåben, hvor man bedre kan se, når man kører, når det er mørkt. Nu kan man høre, at den er helt stille. Og her kan man se, hvor meget strøm der er den. Og den er, se hvor den er helt fuld nu. Det er derfor, at jeg kører grønt. Jeg kører grønt, fordi min bil omgør, og for naturens skyld. Men jeg kender også mine kollegaer. De kender mig også grønt, men jeg bor på helt anden måde. I kører også klimavenlige. Det er jo en helt anden årsag til. Men jeg kører strøm. Belinda, hvor kører du? Jamen, jeg kører på el. Emil, ja. Nu kører jeg strøm. Men hvor gør du, Emil? Jeg kører armkraften. Jeg kan sikkert køre 35 km i timen. Hvad kan I? Det kan vi hurtigt finde ud af. Det er fandme i orden. Så fik jeg også den glade historie med Kim og hans elknallert. Men til gengæld så bliver man også lidt sulten lige nu. Så er det godt, at Elise har lavet en spændende ret til os. Og det kan I i hvert fald, og det kan I se frem til at se, hvad det er, hun har fået lavet. Hej, velkommen. Mamma Elise, der skal vi have hårdhyldet tærte. I dag skal vi bruge løg, to hvidløg, en spidsensiv smør, to gulerødder, også kød. Vi bruger silikon. Vi bruger oregano til madbrød. Her er det jo silikon. Vi bruger halvtomater. Vi bruger rømse, olie og sukker til sidst, salt og peber. Så skal jeg pille løg og hvidløg. Nu skal jeg tænde for panden på 4.
du kan have smør, smør i. Løg. Så skal jeg have olie og i panden. Så skal jeg have tællinger. Så har jeg rydt på panden, men det er over i. Det er også tid. Så skal jeg have pand af pepperoni. Det har jeg lige her. Så har jeg en pand og gerne. Kan man tage det? Nu prøver jeg at få en fiskeri. Det her. Ja, jeg vil ikke få det hele. Så vil jeg have smidt bouillonkæring i. Kan du så godt? Ja, jeg har puttet salt og peber i. Så skal jeg have ærter i. Der er med en kartoffelmos. Der skal vi bruge kartofler. Ikke blommer. Smør. Hælde peber. Og rent mos. Jeg har salt og kartofler. Så skal jeg have kartofler. I tæren. Så skal jeg have banane. Det er bare langt godt, at det er lidt op for os. Det smager selv, men det er god nok. Ja, den er god nok. Først skal vi lige have et smør. Resten er kødsovsen under på tredje. Så skal vi se. Så skal jeg have emulsis. Så skal jeg have sat et peber i. Så skal jeg have også andre ord. Nu er jeg mere klar, så jeg vil give jer til sovmosen og til massen til frokost. Og velbekomme. Det så meget indbydende ud, som Elisa fik lavet, så jeg håber, at man kunne blive mæt af den ret, som hun fik lavet, så rigtig godt gået. Men nu skal det handle om nørderi, for en af vores tidligere kolleger, Tommy, han går rigtig meget op i Star Wars. Og så er det jo meget heldigt, at han har været oppe og besøge den årlige Star Wars-messe, men forinden da fik han også lov til at besøge en anden Star Wars-fan. Så skal vi ikke lige se det glade gensyn? Den typiske nørd bruger en masse tid på ting, som ikke nørder har svært ved at se meningen med. Typisk er der tale om interesseområder, der er mange anses for noget underligt noget. Hej og velkommen til. Kom med indenfor. Ja, jeg hedder Tommy, og min passion, det er nemlig Star Wars. Jeg opdagede, at jeg var fuldstændig vild med Star Wars, da jeg var 5 år gammel. Det, der ligesom fangede min opmærksomhed, det var lysværende. På grund af, at den flotte farve, der kommer ud af lysværet og lyden, jamen det var simpelthen så fascinerende, da jeg så det som helt lille, og lige siden dengang, der har jeg altid været bit af Star Wars. Det bedste ved Star Wars, det er, at udover der er de her film, og så serier og spil og sådan noget der, så synes jeg, det er historierne, fordi der findes så mange historier, der kan fortælles igennem Star Wars, og de har hver deres pointer, og man kan følge med de her karakterer, så jeg synes i hvert fald, det er i hvert fald historierne, der ligesom fanger min opmærksomhed. Det, jeg får ud af Star Wars, det er, at jeg synes bare, at igennem den tid, jeg har været vild med Star Wars, det er,
Altså, jeg har lært rigtig meget af Star Wars. Jeg har lært det for eksempel om, hvad det siges at være tålmodig, hvad der er rigtigt og forkert, og verden er ikke opdelt i sort og hvidt. Så det har jeg ligesom taget ind til mig, og har lært rigtig meget ud af det. Ja, og her har vi så en lysvær, som jeg selv har designet fra en hjemmeside af fra Los Angeles af. I begyndelsen, der troede jeg bare, at det bare var for sjov, man kunne lave det, men nu er den så her jo, og det føles helt fedt at have den i hånden og så videre, men den virker ikke helt lige nu, fordi jeg mangler lige et par dele, som gør, at den kan lyse som en rigtig lysvær og fungere som en rigtig lysvær, men indtil videre så er jeg faktisk rigtig glad for den. Men nu har jeg været rigtig heldig, fordi jeg skal nemlig over til Star Wars-messen i Randers, og det glæder jeg mig rigtig meget til at se, hvad det er for noget. Men undervejs, så skal jeg lige have en stop over i Horsen, fordi jeg har hørt om en mand, som har en stor samling af Star Wars-ting, og det skal jeg lige se, hvad det er for noget. Ja, så er jeg kommet her til Horsens, hvor jeg skal snakke med en, der også er Star Wars-nørd. Jeg skulle have hørt, at han skulle have sin egen stormtrooper-dragt, så det må jeg jo lige prøve at gå ind og se. Goddag. Velkommen til. Jo, tak. Hvorfor betyder Star Wars så meget for dig? Jamen, det er bare et fedt univers. Første gang, jeg så det var tilbage i 90'erne, hvor jeg så filmene på tysk. Ja. Og der fik jeg ikke så meget dialog med, så det var mere sådan det visuelle, man sådan fik øje på. Og der virkede det bare som et fedt univers, med et brugt univers, med rumskib, der er slidt. Og ja. Man kan se, at det hele er realistisk. Jo. Og det fangede bare visuelt. Og så, da jeg så fik lov til at se dem på engelsk, og kunne forstå, hvad det så også gik ud på selve historien, jamen, så fangede det for alvor. Men jeg kan se, herinde i rummet, der har du blandt andet nogle lysvær hængende. Luke Skywalkers lysvær. Ja, den grønne fra episode 6. Så der ligesom er et sammenhæng i de her lysvær, der hænger. Så den er på samme måde også. Og den grønne lysvær, den har jeg altid været vild med det, ja. Siden jeg så jætterne vinder tilbage. Lige præcis. Så selvom det er blot på selve filmplakaten, så er det faktisk grønne film. Ja, fedt. Meget realistisk i hvert fald. Ja, og så kan jeg også se, at du har en Darth Vader-dragt. Altså, jeg bliver helt misundelig. Ja, men det kan jeg godt forstå. Ja. Det ville også have været, hvis det var. Det var en, jeg var så heldig at få gennem min svigermor, hvor de havde nogen på deres arbejde, som var i overskud i forhold til nogen, de havde brugt det på en messe. Ja. Og der var jeg så heldig at få fingrene i ham derovre. Åh, hvor fedt. Har du sådan på nogle gange? Ja, han er senest blevet brugt til min nervøs fødselsdag i februar, men også i december til indvielsen af IMAX op i Aarhus. Oh, hvor der var et Star Wars arrangement, ja. Og der var jeg med som Vader, sammen med mange andre, som var i kostymer, ja. Også. Ja. Men det er ret sjovt rundt at se folks reaktioner. Det er både unge og gamle, som reagerer forskelligt på det. Ja, men nu kan jeg sørge mig ikke undgå, at du sørger mig også har nogle billeder og autografer fra de forskellige. Ja. Det er også en god lille samling. Ja. Der kan du blandt andet se, hvor jeg er i dragten til en legetøjsbutik, hvor der var Star Wars der for et års tid siden. Ja. Og den sendte jeg så over til Mark Hamill over i USA. Og så i midten, jamen, der har vi jo George Lucas' autograf fra 2004. Det er det, der billede er op til højre deroppe, hvor han signerer lige præcis det stykke papir der. Så. Jeg er ikke misundelig overhovedet, ikke? Det er godt at høre, det er godt at høre. Men ser du, Martin, jeg skal jo over til Star Wars-messen over i Randers, så tænkte jeg på, om du vil have en lift med hjem. Ja, med. Ja, hvorfor ikke? Ja. Jeg skal ikke noget resten af dagen. Ved du hvad? Oh, det er godt, super. Vi skal. Åh, oh, super. Ja. Godt. Det lyder da godt. Det gør vi. Ja. Ja, nu er vi over ved Randers Arena, hvor der skulle være den store Star Wars-messe, hvor jeg har stor chance for at møde alle Star Wars-nørderne. Men inden jeg lige går derind, så skal jeg lige klæde mig om. Så vent lige en øjeblik, så kan jeg lige gøre mig klar. Så, nu er jeg klar, og nu kan vi jo gå indenfor, så følg med.
det var så lidt. Ja, indtil videre, så synes jeg, det er skide fedt herovre. Der, man kan jo tydeligt se, at der er rigtig mange Star Wars-fans, og dem, der ligesom har lagt mærke til mig, de har enten taget billede af mig, eller spurgt om, de vil tage billede af mig, så jeg synes, det er ret fedt i hvert fald. Jeg synes, det er rigtig fedt at være sammen med rigtig mange Star Wars-nørd, sådan, altså man føler sig ikke, som om man er den eneste Star Wars-nørd i verden, som jeg har gjort det hos min familie, så at være omringet med rigtig mange Star Wars-fan, det er bare top nice. Hvordan kom ideen til den her Star Wars-messe her i Danmark? Ja, det er en lang historie faktisk, der starter helt tilbage, da jeg var barn. Jeg var vild med Star Wars, da jeg var lille, og jeg har altid elsket Star Wars og leget med Star Wars-figurer og været helt vild med Star Wars-universet. Og så har jeg faktisk lavet dansearrangementer i 15 år, og så for et par år tilbage, der var jeg til sådan en Star Wars-messe lignende det her, en lidt mindre ind i København. Ja. Og da jeg så, hvor fedt det var, der også, så tænkte jeg, det vil jeg også prøve at lave her i Jylland. Ja. Og så satte jeg mig bare for, det vil jeg lave. Og så gjorde jeg det. Når man er med til sådan en Star Wars-messe, hvad kan sådan en Star Wars-nørd som mig selv og dem, der måske ikke er Star Wars-nørd, hvad kan de få ud af sådan en Star Wars-messe? Jamen altså, for det første kan man jo møde skuespillerne fra de originale filmer, fra autografer, og man kan få lov til lige at snakke med dem også. De er rigtig flinke at snakke med, de fortæller gerne historier. Ja. Og så kan man jo opleve det og dele den her fankultur med andre, og det synes jeg er jo lækkert, at når man er fan af noget, så man kan mødes med andre, man kan snakke om det, man kan være sammen om det og have et fællesskab om det. Hvad betyder Star Wars for jer? Star Wars, det betyder en hel masse. Det er jo et dejligt univers, hvor vi kan få lov til at udleve vores drengedrømme. Ja. Kan man egentlig godt blive for gammel til at være Star Wars-fan? Nej, det kan man ikke. Det synes jeg ikke. Det vil jeg også tillade mig at sige nej til. Jeg bliver snart 50, så nej, det synes jeg ikke, man kan. Yoda var jo meget gammel også. Ja, det kan man ikke. Nej, slet ikke. Hvad betyder Star Wars for dig? Jamen, Star Wars er mit liv. Det er det, jeg går op i. Det er jeg brænder for. Ja. Hele mit liv er baseret på det, så det er fedt. Kan man egentlig godt blive for gammel til at være Star Wars-fan? Kan man ikke blive for gammel? Ja. Nej, man vokser aldrig op. Star Wars, det er det fedeste. Ja. Det er jo alle alder. Det er jo, du kan se i dag. Ja. Det er jo fra de små, der sidder i barnevognen, som overhovedet ikke er bange, til de store som, og ældre, som bare kommer og suger igen. Hvad er det egentlig, der gør, at Star Wars er fraskiller fra andre science fiction? Vi er jo vågnet op, eller vi er vokset op med det jo, så det har jo været helt fra barns ben. Vi har set filmen, og så er det jo en serie, der fortsætter igennem generationer, så selv vores egne børn har vi fået med i det her. Så det er bare fedt. Ja. Ser du, jeg er selv en Star Wars-nørd. Hvordan er det for dig at være en Star Wars-nørd? Det er en fantastisk oplevelse. Det er mit liv handler om. Ja. Det er Star Wars. Og det er en velgørenhed, vi gør her. Og det er det hele værd for, vi er helt ærligt. Ja. Kan man egentlig godt blive for gammel til at være Star Wars-nørd? Den sætning eksisterer ikke. Nej. Man kan aldrig blive for gammel til noget, du kan lide. Nå, har du fået ud af noget af den her messe? Ja, men det, man kan købe sig fattig her. Ja. Der er en masse fede mennesker herovre. Ja, helt bestemt. Men, ved du hvad? Jeg skal sgu ud og have lysvalg eller et eller andet. Ja, og jeg skal lige hilse på Jabba the Hutt's højre hånd. Vi ses derovre. Ja, det gør vi. Ham, der er lidt gråhåret og har den der orange bånd rundt om halsen, det er ham, der har spillet Jabba the Hutt's og højre hånd i episode 6. Nogen vil nok sige nørderi, men det er bare en nørdet fakta, kan jeg helst at sige. Og hende, der står ved siden af, det er hende, der spiller den der Twi'lek-slave i episode 6. Ret fedt at se dem sådan rigtigt, i stedet for at se dem i film, hvor de bare er fyldt med make-up og det hele. Nogen vil jo nok tro, at nørderi det er bare en hobby og sådan noget der, men det passer så ikke, fordi hvis man ser det derovre ved trappen med alle de stavsnørder, de er i gang med at tjene penge ind til en medlem, som har fået kræft over i Sverige. Så det med at være nørd, det har sine fordele.
Nu er min indre nørd i hvert fald tilfredsstillende, og jeg må nok sige, det har været en oplevelse at være med til sådan en Star Wars-messe. Så jeg overvejer rigtig meget at komme med. Men nu tror jeg, jeg vil fortsætte min runde og så kigge lidt rundt og se, hvad jeg ellers kan finde. Men ha' det godt derude, til vi ses næste gang. Man kunne virkelig godt føle og fornemme, at Tommy han virkelig følte sig hjemme til den Star Wars-messe. Og det er jo også kun godt, at man kan tage til sådan nogle event, hvor de virkelig store fans mødes og viser deres souvenirs frem, i hvert fald frem for de andre. Men desværre er tiden ved at løbe fra os, men I kan glæde jer på, at vi vender snart tilbage til jer med flere indslag derude. Så det ved man ikke, hvad der kommer til at ske. Og som man siger i Star Wars, may the Force be with you.